Goddag og velkommen til den pædagogiske praktiker. Vi har i dag besøg af en meget farverig og særlig gæst, Line Lind. Jeg vil nu sige velkommen til tidligere pædagog, nu forfatter, foredragsholder, Ernopris modtager og ikke mindst opfinder af begrebet primærpædagogik. Velkommen, Line Lind. Tak skal du have. Vil du fortælle mig lidt nærmere om grundtanken bag primærpædagogik? Det kan du tro, jeg vil. Grundtanken er jo, at hver barn i institutionsregi skal have en primær voksen. Fordi kernen jo, som alle ved, pædagogik er relationer. Og jeg mener, at pædagogen spiller så stor en rolle i et barns liv. Og som primær pædagog har man jo igennem sin daglige varetagelse af det her lille barn større mulighed for at læse og opbygge et indgående forhold til det enkelte barn og dets familie. Altså afstemme det enkelte barn og dets familie efter de behov, de må have. Ja, det forstår jeg. Ja. Hvorfor spiller pædagogen så stor en rolle i vuggestuebarns liv? Jamen ofte så går det ud over forældrene, så er det ofte forældrene, der får skylden for, at et barn kan have nogle problemer. Og nogle gange så glemmer man faktisk, at barnet kan være ret mange timer dagligt i institutionsregi. Og derfor er det vigtigt, at pædagogerne lærer ligesom at se indad, kringe sig selv ud og erkende, at de også har en rolle i det lille barns liv. Uanset at barnet kommer fra et velfungerende og belastet hjem. Pædagogens måde at agere på kan påvirke det lille barn på både godt og ondt. Så det er vigtigt og det kan jeg kun understrege en gang til, så det er vigtigt, at pædagogerne er uddannet. Ja, det forstår jeg. Ja. Det ligger mig meget på sinde. Det forstår jeg. Ja. Det er så meget vigtigt. Også for mig. Hvad er primærpædagogens opgave så? Jo, der er jo en del, kan man sige. Altså, det kan være introsamtale med forældrene. Det kan være dække barnets fysiske behov, dække barnets psykiske behov. Ja, føre stamkort, dokumentation og så videre og så videre. Så der er faktisk en del en primærpædagog skal varetage i forbindelse med et barn. Ja, jeg hører opgaverne er mange. Ja. Jeg ved, at du ofte har stødt på kritiske røster omkring begrebet primærpædagogik. Det har jeg, og det kan man jo ikke komme ud om. Nej, Men jeg ved, hvad du siger. Kritikere mener, at det kan skade et barn, hvis den primære voksen er syg eller tager på ferie. Men så er det lige her, vi står én ting fast. Og det er, at der er faldgrupper, og der er gevinster ved alting. Og der vil være en faldgruppe ved, der vil være en risiko ved, at forældrene kun vil tale med barnets primære pædagog og ikke vil have nogen kontakt med de andre. Så vil jeg lige slå en ting mere fast. Og det er, at det er jo pædagogens opgave at fortælle forældrene, at de andre pædagoger i børnehaven, udover primærpædagogen, også har en daglig kontakt med barnet. Så det øvrige personale har også en meget, meget vigtig rolle i forhold til det enkelte barn. Ja, fordi vi ved jo, at primærpædagogen hun ikke vil stå til rådighed hele tiden. Så hvad tænker du om det? Jamen altså, der har jeg da også gjort mig nogle overvejelser i forbindelse med det. Og så er jeg faktisk kommet frem til, at det kan være svært at sige farvel til sit primærpædagog eller sit primære barn. Vores primære barn skulle måske flytte til over i børnehaveregi, og pædagogen kunne skifte job eller skulle barsel eller noget. Men det at knytte bånd, altså knytte et bånd, og ligesom bryde det igen, det er jo en naturlig del af livet. Så det at lære barnet at skabe og bryde nogle relationer, det er en naturlig del af livet, som de skal lære at håndtere. Det kan vi ikke komme udenom. Nej, det kan vi simpelthen ikke. Det kan vi ikke i en verden, som den vi lever i dag. Vi skal simpelthen til slutte af for nu. Men er der noget, du godt kunne tænke dig at tilføje lige herinde? Ja, jeg vil gerne understrege, at primærpædagogik er jo ikke bare en pædagogik. Nej, der fik I nok kaffen og kagen galt i halsen ude i stuerne. Det er mere en måde at være sammen på. En måde at skabe forudsigelighed på. Ja, det kan man sige. Og en måde at skabe tætte udviklende relationer.
personer på. Ja, det er jeg glad for, at du siger. Tak skal du have, Lene. Det har simpelthen været sådan en ære og fornøjelse at møde dig og dit faglige væsen. Og jeg anerkender dig lige præcis som du. Tak skal du have. Det gør mig varmt ind i mit hjerte. Det er jeg glad for. Tak for i aften, venner.